God dag alle sammen, og velkommen tilbage til off-season, for det er det, vi er i nu. Og det kommer tilbage lige om 2 sekunder, men jeg har faktisk valgt at give den her serie noget, der minder mit navn. Jeg har fået lidt inspiration fra Alberto Nunes' Bulking in the Year 3000, og hele meningen med, med navnet, at det skal være en lang off-season. Det prøver at vise, men off-season. Ja, hvad der sker siden sidst? Godt at se jer. For dem, der måske har fulgt med på Instagram, vil jeg tænke, at der er en del af jer, der gør. Det der er noget mere aktivt, skal lige ses. Så hvis man ikke gør det, hop ind og følg mig der. Jeg har stoppet min prep. Og jeg ved ikke, om jeg vil komme så meget ind på hvorfor. Men man kan sige, at nyheden er allerede ude. Det lavede jeg et post om her for nogle dage siden. Nogle dage efter, jeg faktisk havde taget valget. Og som jeg skrev ikke rigtig hvorfor i opslaget. Det var også meningen var egentlig bare, at jeg var gerne ville ud med Maxime nyheden, og det er også lidt det, jeg bare lige vil bruge starten af den her video på. Bare lige fortælle, hey, jeg har stoppet min prep, og nu skal vi videre i en off-season. Så det kan vi også snakke om off-season også i både den episode, men også lidt i næste. Men undskyld mig. Og jeg vil i grunden starte med at sige, at jeg er meget gladere, end jeg var før. Og lad mig forklare, hvorfor. De sidste 4 måneder har været, og det er ikke en undervurdering, kan man vel godt sige. Er det dem ord, man bruger? Det er ikke. De sidste 4 måneder har været de hårdeste 4 måneder i mit liv. Ikke særlig meget i grunden, på grund af preppen, men på grund af nogle helt andre, meget personlige ting. Og dem vil jeg ikke komme ind på. Men lad mig virkelig prøve at... Lad mig lige fortælle jer, og det er næsten blevet fast i, de sidste 4 måneder har været virkelig hårdere end nogensinde før. Jeg har haft de laveste punkter, stort set. Ja, jeg har haft de laveste punkter nogensinde i mit liv. Jeg har udviklet mig helt utrolig meget på det personlige, også på det fysiske, på grund af preppen og så videre, men mentalt og personligt har jeg virkelig, virkelig rykket mig. Jeg har lært rigtig, rigtig meget om mig selv. Jeg har... Man kan sige, gået ind i nogle ting og gøre brug af nogle ting, som jeg aldrig nogensinde troede, jeg skulle gå brug af før. Det er det, som jeg har startet på til videre. Det er det ikke. Jeg snakker om en psykolog. Det var lidt en mærkelig joke, men forstår mig ret. Jeg har rykket mig på nogle parametre, jeg er meget, meget glad for. Og selve, man kan sige, beslutningen har ikke været, er ikke sådan meget akut eller meget spontan eller noget. Jeg havde i grunden samme valg tilbage, da jeg stod. Ja, den stod i samme situation, da den danske, man kan sige, konkurrence blev aflyst tilbage i, juni, tror jeg, det kan jeg ikke lige huske. Men jeg stod lidt i samme situation, at, ja, den danske konkurrence blev aflyst, skulle jeg fortsætte, eller skulle jeg gå videre i en off-season, hvor jeg så valgte at fortsætte min prep, men på det tidspunkt, der var den personlige ting helt ikke op og brænde lige så meget, som den var her i sidste uge. Så der valgte jeg bare at fortsætte, og det var jeg egentlig også glad for. Jeg er glad for, at man kan sige, at det sted, jeg er kommet, og hvor meget jeg har udviklet mig. Og hvordan jeg ser ud, kan man sige. Det er sådan lidt mere overfladisk, men jeg er glad for, hvordan jeg ser ud lige nu. Jeg vil selvfølgelig bare gerne op i vægt nu, fordi jeg har lyst til at spise, men den anden ting. Fandt mig, da jeg kom fra. Igen. Beslutningen har ikke været spontan overhovedet. Jeg snakkede med Morten om det i... Det kan jeg ikke huske, jeg snakkede med Morten om det i hvert fald, og han... Så jeg, at uanset hvad, så skulle jeg være stolt af mig selv, og det er jeg virkelig også. Men jeg skulle tage, det var en fredag, men jeg skulle tage weekenden lige at tænke over det, og bare følge planen, så det ikke var en hvad kan man sige, beslutning taget i en madros og en full-on binge, for så ville det være taget på et andet grundlag, og jeg vil sige et dårligere grundlag end det, man kan sige grundlag, jeg tog valget på, som var, at jeg fulgte planen til punkt og prikke. Makro-wise, skridt-wise, cardio-wise. Og tog beslutningen i et send, hvor jeg følte mig, man kan sige mig selv. Og jeg følte, at det var den helt rigtige beslutning, i hvert fald i situationen. Jeg gjorde det faktisk sådan, jeg gik 100% ind i det, da jeg slangede med min far om det. Og det var helt utroligt lettende, altså svært at forklare lettende. Jeg har haft det virkelig meget bedre siden. Sådan mere end jeg lige havde regnet med. Jeg vidste godt, at jeg ville få det bedre, fordi ellers ville jeg ikke have taget valget. Ellers ville det give mening.
Men det har været virkelig dejligt for at bruge et fint udtryk, I guess. Men det har simpelthen været så fucking great, mand. Altså, det, jeg har det så meget bedre, jeg er meget mere mentalt til stede. Jeg har fået lavet meget mere både fysisk, sådan i forhold til hjemmeagtige ting. Jeg har bare blevet ved med at skubbe væk. Jeg har lavet meget mere arbejde, både, hvad hedder det, social media-wise, klienter. Jeg føler mig meget mere til stede. Jeg har meget mere overskud, både fysisk og mentalt. Selvfølgelig, jeg får en lille smule mere mad, det kommer jeg også tilbage til. Men jeg har det bare så meget bedre nu, og det er det, jeg gerne vil fokusere på. Jeg gider ikke, man kan sige, bruge så meget energi på at snakke om, jeg stoppede preppen, hvorfor gjorde jeg det, det har du gjort før, osv. Fordi det får jeg ikke så meget ud af. Jeg kan lige så godt bare fokusere på fremtiden og alt det positive, der ligger i det. Ja, og man kan sige, de overvejelser, jeg har taget i forhold til, hvad jeg gerne vil her i fremtiden. Både med træning, men også bare generelt det hele. Jeg har haft en masse ting, jeg gerne vil under preppen, som jeg selvfølgelig har været nødt til, at man kan sige, at lidt sætte en stopper for. Og nu vil jeg godt ofte blive de ting, både man vil, men også i alle andre situationer, hvis man, så kan sige, hvis man ikke har så mange kalorier, er der mange ting, man har lyst til at spise, og hvis man hvis der er noget, man ikke kan i en situation, så vil man det mere, end hvis man stod i en mulighed for, at man kunne gøre det hver eneste dag. Så følelserne bliver lidt sådan større for det. Men det kommer jeg nok ind på nogle andre tidspunkter, hvad det er. Det er ikke så vigtigt i forhold til træning. Så ja, i fremtiden, i forhold til det hele, jeg vil gerne fokusere på min træning, som jeg plejer, så der er ikke så meget, der er skiftet. Målet er det samme, og min træning kommer ikke til at skifte så meget. Det, jeg måske også lidt har erfaret, er måske, at jeg ikke er så meget prep bodybuilder, og det lyder måske lidt mærkeligt, men at min kærlighed til det at styrketræne ligger måske mere i forbedringerne i off-season, og ligger mere, og det lyder som om, fordi jeg bare ikke kan lide at cut, men det ligger måske mere i forbedring i styrketræning, og ikke så meget i den fysiske del, selvom det, man kan sige, omkranser lidt den måde, jeg træner på, fordi den måde, jeg træner på er meget hypertrofi-fokuseret, som er store muskler i fokus, men det vil den også fortsætte med at være. Altså, hele min træning kommer stadig til at fokusere omkring weak points, som om jeg skulle stille op, men jeg har ikke rigtig en idé om det er noget, jeg har lyst til eller ej. Det er ikke så meget noget, jeg fokuserer på lige nu. Det må komme, hvis det kommer. Lige pt. Er det ikke noget, jeg regner med at gøre, men jeg fortsætter med en træning, som jeg plejer. Men det, ja, som sagt, det må komme, hvis det kommer, og hvis det ikke gør, så er jeg også super glad, kan man sige. Jeg elsker at træne. Den er ikke blevet fjernet. Den var fuldstændig væk til slutningen af preppen, og var der i grunden ikke de sidste to måneder af preppen. Hvilket er en mærkelig følelse. Det er en følelse, jeg aldrig har haft før. Det der med, at jeg ikke har lyst til at træne, det er fandme nederen følelsen, og man kan sige, det er sådan en stor del af ens hverdag, at man tager vitterligt den del, hele min dag omkranser, sådan den måde, jeg spiser på, sover på. Jeg laver min dag rundt om, så alle de ting, jeg skal nå, det bliver taget rundt om det. At det bliver lige pludselig taget ud af det, så den ene ting, man laver sin dag rundt om, som plejede at være positiv, nu bare noget, der skal overstås, det er lidt noget lort. Men sådan er det. Træningsglæden tilbage, og nu er det bare fuld fart fremad med en masse progressioner og en lille smule mere mad. Hurtigt forklare mig at spise. Jeg blev sat op på 3000 kalorier, hvilket Morten og jeg også er meget enige om at sikre mit ligevægtsindtag. Så det er 195 protein, det er 375 carb og 70 eller 80 fedt, tror jeg. I kan selv regne det ud, hvis det er. Og det er ikke makro, jeg er sådan super mæt på, for at være helt ærlig. Jeg føler mig lidt som sådan udfyldeligt hul, kan man sige det? Et hul, der ikke kan fyldes. I don't know. Jeg kan spise meget mad, og jeg skal stadig tænke en lille smule over min madvalg, og frekvensen af, at jeg spiser osv. Hvilket er lidt irriterende lige nu, fordi de sidste 4 måneder har været meget food-focused, til allersidst meget negativt food-focused, som jeg gerne vil væk fra i min off-season. Fordi det bare ikke er rart at gå med sådan nogle generelt negative tanker omkring mad, og have et usundt forhold til mad. Det synes jeg er en ret vigtig del, selvom den måde, vi spiser på, generelt ikke er særlig naturlig, hvis man kan sige det på noget. Ikke fordi jeg kan ikke så godt lide ordet naturlig, men sådan i forhold til vores, ja, hvad vores krop gerne vil. Vi tvinger den jo til at spise mere mad, end den har brug for, og når vi er off-season, og giver den for lidt, når vi er i gang med godt, kan man sige. Så på papiret giver det ikke så meget mening for evolutionen og så videre, men det var det hele andet spring, det der. Men jeg vil bare gerne have et lidt mere neutralt, man kan sige,
view på mad, så jeg ikke er bange for at spise ude, som jeg lidt er lige nu. Jeg holder mig 100% whole foods. Jeg vil gerne give mig selv mulighed for at spise noget, der er måske lidt mere, ja, quote unquote, usundt, når jeg har lyst til det. Så det ikke bliver sådan en ros af kun usund mad, og så hver gang jeg kommer quote unquote til at spise noget usundt, så får det super dårligt med mig selv, og bliver sådan lidt depressiv af det. Det synes jeg ikke er super sundt, og det er også virkelig noget, jeg prøver at lære videre til mine klienter. Men jeg kan se, at tiden er ved at være slut nu. For den første episode af 3 år med overskud, tror jeg kommer til at kalde den. Det er bare et gæt i hvert fald. Det må vi lige se. Men der er en masse ting, jeg gerne vil snakke om. Og det kommer sgu nok videre i næste episode, fordi... Igen, jeg havde lige kun de her 10 minutter til at snakke om det. Men nu ved I det. Off-season står for skud. Hvis jeg har dårlige kommentarer, jeg sletter dem. Jeg giver ikke det pis. Jeg vil bare gerne vide i noget positivitet. Så mange tak, fordi I gør så med. Hej.